Okay. Okay, undskyld lige stille. Det her synes jeg bare ser rigtig fed ud. Oh my god. Lad mig lige se nogle af de her danser her. Eller vent, lad mig lige købe. Battle Passet først. Køb det. Jeg køber det for så meget, jeg kommer straks bag med Battle Passet. Okay, ja, jeg køber Battle Passet. Sådan der, så jeg købt den. Okay, jeg lige købt en ny sæson 10 Battle Pass. Bliver det en sidste sæson i Fortnite? Det håber jeg ikke. Wow. Okay, ikke dårlige items her. Jeg er nok til at opgradere til en til mere. Ved du hvad, hvorfor ikke? Sådan der, tier 2 er jeg på lige nu. Yay! Lad os se, vi har det her, Red Knight. Vi har popcorn. Oh wow, okay. Vi har dig. Vi har Boogie Bomb, den har jeg her. Hvad kan du? Oh my god, virkelig tralala. Oh my god, lad os se. Hvad... Her har vi nogle andre nye her. Der er kagecreme der, det der. Okay. Fire. Is ice. Okay. Ild mod... rød... lys. Okay. Vi har knighted skin til der. Okay. First character her. Okay, så hun skifter farve, hun skifter i form. Okay. Det er okay, jeg tænker på. Jeg vil først lige se på alle dem her, så jeg bare er 100% sikker på, hvad det er. Okay. Butterfly. En kat, okay. Spray sail, Okay. Og så er vi den der jaywalking. Oh my god, okay. Vi har den. Åh, den ser god ud, for værlig. Bottle flip. vi har Master Mix, okay. Okay. Sliced up. Lama. B-drop, okay. Så vi en Snowstorm Cat, okay. Blowing Bubble, selvfølgelig. Så vi den lama, men bare i guldversion, okay. Ja, den skifter dragt. Jeg ser det bagefter, undskyld, men jeg bliver også nødt til noget. OG Classic, ja. Det vil jeg rent faktisk gerne have i. Fancy Flip, okay. Der er ham her, okay. Der er en dans mere der, okay. Noget mere V-Box, vi har, Kevin her. Tilted map, okay. Oh my god. Okay. Pilot box. Oh nej, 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 nej. Hvor er jeg henne, hvor er jeg henne? Til at... Der vi går fortsat videre, ind til dig. Lad os se, vi har alle dem her. Her har vi, oh Jesus. Ikke dårligt, vi har
Franka, wie ein Tier. Oh. Okay. Sweet Dreams, okay. Stillwing. Oh, så vi havde det der. Åh, oh, det er rigtig meget lavet der. Og så til de sidste 5 tier, vi har. Sjovt nok ingen dance emote. Det er Ultra Knight. Ultimate Knight. Oh, Jesus. Det er lidt overraskende. Jeg tror, det er første gang, jeg har set, hvor der ikke har været nogen. Okay, ja. Yeah. Remind me later. Jeg tror, det er første gang nogensinde, at jeg ikke har. Build Squad. Det kommer jeg til at spille her. Jeg kommer til at lave mange videoer med det her, for det her kommer til at blive sjovt. Let's see. Hvad er der her? Electro Shuffle? Spring Load? Og vi også dig. Okay, fair nok. Okay, jeg spiller nogle kampe, så jeg spiller nogle runder med skydefolk og ser hvordan det er. Det kommer til at være lidt lødløst, for de første tre runder kommer til at være med nogle venner fra England, og jeg vil ikke have deres stemme i min video, som er forståeligt nok. Så jeg kommer til at putte noget musik i baggrunden, så jeg håber, I godt kan forstå det.